hoppet! Den er sindssygt vild. Ja, det kunne fandme stærkt. Næste gang skal vi have den store bil, Simon. Vi skal have den hurtige bil næste gang. Er der en, der kører hurtigere? Ja, den kan køre meget hurtigere. Kører 110. Man kan overholde biler nu på vejene. Så kan man køre sin egen bil ved siden af lige fjernstyret. Prøv bare lige at give lidt ned, så motoren også får lidt ro. Simon. Jeg vil lige fylde noget benzin på, så kan Martin få lov at prøve en gang, så han kan få gang i den. Og man kan bare se, at du stopper med at give gas. Næste omgang. Så kom herover, Simon. Pitten. Pausen nu, Martin. Rolig, Simon. Kom herover. Kom. Hold kæft, den kører hurtigt. 80 i timen. Så er den fuld skrald nu, Martin. Skal jeg skifte? Nej, jeg har håndbremsvendinger, ja. Fra starten, nej. Rimelig hurtigt. Ja, rolig op, frem. Så var den helt ned, og så kørte den bare igen. Har du fuld roulade på nu? Prøv at stykke at køre lige ud, så får du lige en gang af det. Rolig fart, får lige ud nu. Det er bare sådan stærkt. Det regner meget godt. Og så skal du passe på med at komme tæt på. Over den anden hånd, Martin, det er bedst for dig. Og så, ja, det man skal lige passe på. Det finder man hurtigt ud af. Hvor fanden er den?